Feminine. Kom vi alle, skal vi se dig her, så vi se dig, ja, nu spænder, jeg kan lukke dig nu, jeg tager den lige ud. Hallo. Det er det smarte, jeg har også købt det her, så kan jeg rykke kameraet. Ja. Ja, hvis vi ser, så kan vi se det hele nu. Ja, men ved jeg, I kan få en lille roomtune. Her er mikken, som I kan se her. Ja, det ligner bare en kæmpe stor dildo. Hvad er det for en kortfilm, vi ser? Vi ser Devilator short horror film. Okay, er det nu ikke på den her? Jeg ved det ikke. Så får vi se. Okay. Skal vi se lidt med, Jarle? Ja. Det bliver også hyggeligt. Hvor er det i den her? Tror det er. Kan du høre gennem headsetet? Ja. Han står. Nej, jeg står bare lige. Nu kommer jeg og ser baby hjem. Så er det også fint. Se. Jeg er lige. Jeg kan lige styre kameraet selv. Det er altid den hvide dame. Ja. Og hun jagter altid den sorte. Hun dræber altid den sorte mand først. Eller den dumme de. Ja. Det er faktisk den hvide. Det er faktisk den hvide. Den er mest skriger, hun er der. Ja. Jeg tror, den er med. Hun er der. Du skal stå noget først hjælp for en stash. Oh shit. Ja. Det skulle have været en maske.
Det var nummer 3. Skal vi se en til? Vi har valgt 17.